Velkommen til Glad Smiley Online Egenkontrol. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver jeres første egenkontrol. Jeres egenkontrol vil kun bestå af de kontrolpunkter, I selv har tilføjet. Når I har været igennem alle punkterne, går I ned i bunden, trykker gem og lås egenkontrol. Når I først har trykt gem og lås egenkontrol, kan I ikke rette i jeres egenkontrol, men I kan derimod altid lave en ny. I toppen finder vi ugenummer og klokkeslæt, og det er for at dokumentere for Fødevarestyrelsen, når det kommer forbi, hvornår man har udfyldt sin egenkontrol. Skulle det pludselig vise sig, at I møder ind og ser, at jeres køleskab er 10 grader, så vil vores system fortælle, at grænseværdien ikke er overholdt, når det er, at I udfylder jeres egenkontrol. Her har I mulighed for at kommentere, at køleskab er blevet slukket, og jeres varer er blevet kasseret. Nu vil vi gerne gemme vores egenkontrol, og det gør vi ned i bunden under gem og lås egenkontrol. Du har nu lavet din første egenkontrol.